Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite med venner. Og det er dejligt, for det er langt siden jeg har gjort det. Vi spillede både med Isco, og vi spillede med Xiaomi, og Sagi, og Versinger. Så vi startede med noget squat, så blev det noget duo-kort, og så blev trio. Så det er meget nice, det er sgu hyggeligt. Lidt skuff dag, trods alt. Men vi fik da et par wins, og vi hygger os blandt andet lidt med den der dealer-sniper. En anden ting, det er den der MK7 rifle. Hold fast, den skal nerfes, fordi hold fast, den kan laser altså afsindelig meget. Virkelig, virkelig, virkelig meget. Og alle sidder med den i hver sin boks, og de kan bare sidde, og der er ikke noget bloom rigtigt på den. Ja. Min drømmes ting indtil videre, jeg ved godt, skill-based matchmaking, det kommer ikke til at blive fjernet, så det skal jeg ikke forvente. Men at de gør noget ved shotguns, så enten lidt mere damage, eller lidt mindre delay måske, mellem skud på den der pump-ting. Og så, altså SMG må godt gøre damage, som den gør nu, bare pumpen er lidt stærkere, så er det fint. Og så en lille smule fire rate ned på den der. Som, i hvert fald sådan, at der ikke kommer skud igennem væg, og det er det, der er frustrerende. Fair nok, at de spammer, den tager en del væg og sådan noget, men når skuddene kommer ind igen med en AR også på afstand, det er lidt voldsomt. Så der må man godt lige sætte lidt ned, så den ikke gør det. Ellers så, ja, så det tegner altså som et godt chat, for det synes jeg. Så ja, lad os bare komme i gang. Der er en, der er low her, Isco. Og der er en, Isco. Teamwork. Sætter du 3D reload? Nej, jeg kan ikke. Nej, det er det fjernet. Healer lige noget deodorant. Hvad sker der her? Sprayer du mig? Ja, jeg healer dig lige. Nå, deodorant. Ui, jeg glider rundt. Ja, man kan slide nu. Det er rigtigt. Det er sådan noget, hvis du holder sådan din crowd-knap nede i et lille kort sekund. Hvad sker? Hvad er telt? Der kan du gemme ting i. Og så kan du finde det senere. Altså, du tror også, du kan heale det. Nå, lad os lige få Xiaomi's kort. Xiaomi's spawner du vist i luften nu. Ja. Det kan godt lide. Er Nå ja, og de er også tilføjet nu. Jeg har 4 chocks. Det vil vi gerne. Man er også hurtigere til at reboot nu, hvis man er flere, der gør det, og res. Det er også nice. Ja, det burde jeg tilføje for længst. Vent, det skal de prøve. En eller anden tand lige forholdet. Det kunne du ikke gøre, du ikke skal gøre det. Hvad skal jeg? Dø, eller hvad? Ja. Er en MK7 Assault Rifle god? Ja. Den er en kæmpe laser. Det er en AUG fra os. Go. Wait, what? wait, jeg har en... En midmist eller en Gossel Juice, kønne? Midmist. 3, 2, 1, nu. Der er fart på. Jeg healer lige op, hvis vi skulle ind i min bror. Jeg har en midmist, hvis det er. Kan jeg spraye den for dig? Ja. Højreklik, så sprayer du for mig. Han der. Det var ikke så stærkt. Jeg er også på knæene. Det var ikke vand. Der er vand her. Show me. What? Jeg landte i vandet. Show me. Jeg landte i vandet, show me. Jeg ramte kanten af vandet. Åh, vi skal heale ham. Ja. Det er stadig mærkeligt med slider. Ja, lidt. Man skal vende sig til det. Slide into the team slag. Det giver min... Please, spiller op. What? Dommer. Hvem er ham der bare sidder i ryggen? Jamen, det var ham, jeg mistede skud på, der stod stille. Nej, jeg har ramt ham to gange. Jeg har masser af maps. Er det sådan? Nope. Du dør nu. Det gør jeg i hvert fald. Du er død. Jeg havde ingen mats. Næsten. Du tænkes... blev pushet. Men det kan jeg godt se, men jeg har ingen mats. Ja. Han er død. Ej, ja. Der står ikke reboot, men jeg kan ikke blive at ligge her. Gør det lige, sgu. Det var fedt nok. Kan man også hurtigere reboot, så? Ja. Åh. Men det tager længere tid, hvis man er én nu, tror jeg. Så det, man tager også noget hurtigt, hvis man er mange, selvfølgelig. Har du ikke ja, en eller anden drik den der. Ej. Der er en, der Ja, helt vildt. Jeg har ikke været med, så. Ja, shotguns, de, er bare ikke, de skader bare ikke nok. Croc-tags herovre. Jeg vil gerne have nogle croc-tags. Herfor, kom her. Hvor er der croc-tags? Lige der, min croc. Collect. Men der er en, der både har en krone og et gyldent navn. Ja, du kan også kunne lægge din cocktail, ikke? Ja, jeg tror det. Ja. Vi skal nok Dr. Rowe. Jeg altid husker mig Dr. Rowe. Show me store drøm. Våde drøm. Ej, jeg ved ikke, om det er våde. Det gør ikke meget, Emma. Nok. Nej, ikke der er altid død. Puha, mand. Det var heller ikke meget, Emma, der var på en shotgun der. Jeg har brug for jeres ud. Nå, man kan... Okay, det viser jeg ikke engang, man kan søge her. Holy shit. Det er smart. Det gør den nemt. Wee. Han går lige derud. Det gør han også. Nå, man tænker, det er møg elendigt.
Nice. En. Oh, min shit, der var. Var der nogen æreskud, eller hvad? Det skal være det, jeg skal samle her. Og det er en cocktag mere, okay. Åh, oh, dem kan jeg, dem har du. Ja. Det er ikke engang, at han tænkte før lige, altså før noget random før. Kan man få været til den her, hva'? Ja, vi kan, være bagpå. Nok en. Først. Hopper ind. Åh, der var ikke. Jeg missede. Jeg er død. Jeg troede, du var en af jer, der var med mig. Det var det. Prøv at se, den her, Kyni. Den her, den finder du ikke tit. Den finder du ikke liggende på gaden, så finder du kun liggende i kister. Nej, han er bare. Face for du, du er voldsomt. Jeg ved ikke, hvordan man skal flyve på mere, fordi det vil bare gerne nedad. Ja, det vil den altså. Kig løgn, Cristiano Ronaldo. Han fik sgu lige et kill. Ja, jeg synes, han har fået mange. Jeg har snart mange gange. Jeg tog en til her. Okay. Okay. Dominated. Der er en lige nede bag ham, der tog en slut. What? What? Ja, det fik jeg en kings. Den Black Knight. Oh my god, jeg rammer ham ikke. Nå, I skulle sådan en finder jeg bare ikke lige hele tiden. Nej, okay. Men du også en? Ja, der er også en lilla der. Den er jo ikke legendary. Jeg siger en ekstra, jeg har en guld. Ja. Så begynder vi bare at kunne gemme jo. Ja, det er rigtigt. Bare lige i teltet. Man får noget i vandet, mand. Så kan vi lige rulle det her. Ah, jeg blev snappet. Åh. Oh. Så vi ruller tre her, ikke det, kamp kæmper. Ah. Hvad foregår der dernede? Jeg har min egen tømmerflåde. Der kommer der nogen fra Nordvest af. Nordvest, okay. Åh, det er river rafting, det her, Shumi. Whee! What, I flyver? Men sådan død. What, gå ned af min tømmerflåde i køkkenet? Nej. Sharing. Shumi! Shumi! Oj! Kan vi kigge ham? Hvem har vi så ham der, altså? Jeg er ikke noget. Åh, 120. Nok. Nice. Tant match, hvis han har noget. Nej, så er der en tilbage. Ja, den er virkelig, altså den er virkelig strong. Har I nogen skud også, eller? Ja, det har jeg. Han vil gerne 1v1, tror jeg. Det har vi ikke lyst til at være. Nej, det gider vi ikke. Altså, jeg ser bare op til en boks, bare. Jeg ser ham bare hoppe. Ja. Det kommer ikke til at ske, det der. Nej, vi har ingen AI i livet. Nu skal du bare vide om os. Altså, han har ikke noget skjold tilbage, kan jeg fortælle. Han har det stramt. Ja, det har han skjold. Han har skjold i det. Ja, det har han. Ja, han brugte chok splashes. Åh, oh, han frever mig, der løber, jeg har kom nu frem, mate! Jeg prøver ej, tak. Han prøver vældig meget med. Han giver sig lige. Han er så hvid! Yes. Nice! Betyder det, at vi også får en af de der etter nu? Nej. Der skal man vinde, mens man har den. Man skal vinde, mens man når har en krone. Så vi fandt ikke en eneste krone, det? Nope, vi fandt ikke en eneste. Men nu fandt vi en. Nu har vi en, så hvis vi vinder det her game, så har vi en. Hvordan har det ikke skadet? 32? What? Oh my god, den er bare meget bedre. Holy fuck, okay. 3. Ja, okay. What? Så kører jeg med fuld fart ind i en med en bil, så rammer jeg om 32. Laser. Der er sådan en bagfra, hvis du måske. Åh, det var dommer! Jeg kan gå ud af! Dommer. Jeg har taget stok i en vendingmaskine. Jeg har tabt op til på jorden. Så var der en vendingmaskine. Den ville den gerne have, jeg skulle ind i. Ej, hvor skal jeg hen? Hvor skal jeg hen? Det ved jeg ikke. Det styrer du vel selv. Eller det er spillenvævel, der styrer for dig. Så det er en, der sådan kom ud i det åbne, så man lige hoppede på dem. Show me. Hej. Og så lige fik dem ud med en harpun. Hjælp! Jeg ved ikke, hvor den nødsmøls der her. Hallo, nok en en. Køn af i battle, fik han en. Hvornår I kommer? Hjælp! Køn bliver slået den anden side af. Køn fik en til. Så en pære. Åh, klot! Puh! Ui, hun til mig. Jo, med victory crown! Puh! Jeg ved, at den ikke døde det. Se, tag i luften. Holy shit. Oh my god, de laser. Det er den der nye en der, den er lidt voldsom. Så var jeg med. Sådan en kæmpe gamer. Ja, jeg er død, jeg er død, jeg har ikke noget. Oh my god, jeg er nød. Ja, der er en derop. Fuck. Det er helt vildt.
Ja, der var bare holde i bund her. Jeg kan ikke gøre noget ved det her. Åh, oh, der er en på dig, så ja, der er helt perfekt. Hvorfor flækker du sig igen? Jeg kunne bare pøste. Er der ikke på mig igen? Der er en over på den side af væggen igen, kønne. Der kommer en igennem væggen nu. Ja, men jeg er bare pøstet. Nå, du er død. Åh, okay. Oh, styrs. Du er med dig, Mads. Alle med. Ja, men det er ligesom, at det med, de bare tager ret meget. Holy shit. Jeg er ikke ah. Fuck, alting, det tager bare alt. Oh, fuck, sweet load. Ja, jeg tror, jeg er døde. Oh. Var det det værd? Det var nok nej. Launchpad. Oh, launchpad. Nej, der var mere over mig. Jeg fik to af dem med i graven, fortjent. Kæft, de skal bare ind, folk. Ah. Det er voldsomt. Så ind og taget, eller op. Der er en næsten cracked der. Ej, det er kild. Oh my god, han laser. Den er fucking laser, den her. Den er sindssyg. Oh, jeg vil, oh fucking hell. Jeg kunne høre ham der. Jeg er ikke mad. Oh, også en fængel. Ja, det er. Jeg er meget næsten, meget low. Ah. Åh, oh, det er en lav landing derude i. Der står næsten 12, der er bare med. Det bliver her kun i stedet for. Okay. Det er lidt spændende. Der står hvad? Der står 12 i marken. Eller, et tal er vender forkert, men... Joink. Der er ingen mere til. Nej. Der er en mere ved mig. Altså, jeg tror, det er mere consistent damage end en shotgun. Ikke bare spinder. Det er egentlig dumt, at begge to købte ind i guld, hvis vi lige vil få ind i Mythic. En af os. Ja. Nu har jeg taget tæt med, så kan en af os gemme en guld af dem, der tager et andet game. Okay, det er smart. Det er nemlig 200 IQ. Hvad er det mig? En person. Kommer. Og det er ham. Det var mig. Det er The Rock. Holy shit, det er sådan nogle voldsomme sten, han kaster. Skyt. Lige med det der. Tak. Oh. Holy shit, man. Okay. Yep. Gør det ondt, eller? Det er op. Yep, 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 yep. Er der også andre, der skyder? Nej, det kunne ham. Super. Ja. Yep. Ja, der kan man ikke gøre så meget. Nej, jeg ved ikke, om vi kunne holde sammen. Fuck, der er ingen, der fucking bare læser noget i ryggen. Ja, yeah, der var. Der stod nogle både ude den ene side og den anden side. Jeg ved ikke, hvor det var, men... Fanden er det, jeg lyser op på den her måde? På den her karakter. Har du vundet? Hvis det er vandet i game, så er du sådan en victory crown. Det er en vinder, vi spiller med. No. Ved du hvad jeg sagde? Vi hotdropper lige, ikke? Og så dør vi. Jeg skal ned på vores niveau, kønne. Åh, nu lyser jeg ikke op, tak. Hvad er det, du skal vide, det er, at jeg gemmer ting ind i teltet. Hvad skal jeg gemme ind i teltet? Vi tager en mini hver ting. Det må være det. Vi håber lidt, det også virker fra duo til trio. Det må det gøre. Prøv at se, ja, ikke? Vi har sådan en mini teltet. Hvordan gør man? Også der, ja. Så. Nu har jeg sådan en kød til i hånden. Jeg tror, det stod stop resisting. Så er det bare stop resisting. Stop resisting. Hvad med de her shotguns? Er shotguns, er det ydt? Det er lort. Jo. Altså, man skal... Ja. I hver anden sætning, der hedder en shotgun. Det gør jeg. Det er det, du skal vide om ham. Ja. Og det der med det, det er, jeg hader SMG mere, for jeg har aldrig spillet med SMG. Så jeg bruger stadig en shotgun. Fordi jeg ved, at det går en uge, og så har de fundet ud af, at der er ikke så mange, der... Altså, shotgun bliver brugt så meget som i forhold til SMG, så enten nerfer de SMG eller buffer shotgun. Wait, der er race boys. Okay. Jeg håber ikke, det er en lang bane der. Jeg hedder ikke for tid. Tryk speed. Oh. Satan der. Og kønne, det er dig. Time penalty der. Jeg har misset den der. Nej. Okay. Du er ude. Kønne er ude. Hvad fanden laver han? Han er meget low. Ham rummanden er virkelig low, ja. Nok. Virkelig vildt low. Jeg skulle jo ikke være sådan. Han er ramt 100 om, der skulle være. Okay, det var dumt, det jeg lavede der. Okay, jeg lukker lige døren her. Åbner døren, lukker døren. Fragget en kat-ting. Du skyder mig bare, mand. Hallo? Tror du en kat? Det er ikke en kat. Er nok. Jeg vidste ikke, det var sådan tæt på, så jeg kom til. Så havde du bare... Bare en par løske hjørne.
Jeg fik nade i deres box, tror jeg. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det gør det ikke. Han er død. Han er død. Tag mit kart. Kort. Kæft, den er altså bare... Jeg er så meget healing hjemme på mig, kønne. Wait. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Jeg snakker om. Nej! Hvad er det, du? Hvorfor kigger du op i luften? Fordi der var der var en sådan beacon over mig. Jeg troede, den var over mig. What? Jeg følte bare stregen. Men er det værste en skrone, jeg har? Ja. Kronen. Joing. De spray for mig lige nu, så det kan jeg ikke. Jeg ramte ham på 86, kønne. Nej, det er 2. Den ene var cracked for os. Det er den der, den er så voldsom. Ja, der er nogen respawn med hende. Ja, jeg skal skynde mig også der, så er det svært. Når du først er der. Ja, jeg kan også der. Jeg vil meget gerne hen til jer. Ja, jeg får ikke lov til det. Tror jeg ikke. Hvor meget tækker den for? Kommer til at tække for den. Han tækker for 5. Det går, det bliver lidt. Jeg prøver. Skal du så splashes? Ja, det skal jeg. Du, jeg kan måske have gliding. Jo. Chill. Men det er så længere, som det plejer, det er, gør det, ikke? Ja, okay. Det vil tage noget længere tid. Fanden er I hjemme? Fuck, det er så lang tid! What? Det tager 20 sekunder at reboot. Det er selvfølgelig uheldigt, Dan. What? Nej, jeg har ikke mere at bygge med. Hvor skudde det fra? Så lærte vi også det, var kønne. Det er rigtigt, hun lærte på en hård måde. Det er pisse lang tid, når man er alene. Det er helt vildt. Godt hjulpet. Sådan, man. Team player. Jeg hopper ind i mit harpunskud. Åh, der er 5 mere. Ja, der er ikke fandme noget ud på, hvem det er. Yep. Han er harpunet. Det er stadig en bedre shotgun. Så. Ja, og de er også bare mass for the ease. Nej, ved jeg ikke, for lige syge ud. Jeg tror, der er ikke noget skud i min SMG. Jeg har heller ikke i min. Wait. Spider-Man. Kønne kan ikke komme ind igen. Hvad fuck? Hvad fuck? Spider-Man er noget i tiden. Så gør det godt på min shotgun. Hvorfor altså, der holder os ude der? Det er grief af et spilvæv. Han er ikke noget fat. Han troede lige. Oh, hej. Hvad er det, vi kæmper i her? Min harpun virker ikke nu. Min harpun virker, nu mig. Hvad fanden sker der? Hvorfor I virker bare godt. Jeg har sat en kone. Er han død? Sådan der. Den mest rain of final. Oh my god, jeg blev laseret om der. Nå, jeg havde en shotgun. Jeg brugte det som shotgun. Det var ellers, det var det. Jeg står lige i ansigtet på ham. Jeg skyder kun én gang med min SMG. Det er lidt uheldigt. Ja, det er det. Crack. Okay. Ja, der er intet at gøre med der. Nej. Ja, heller ikke. Kør det! Boom! Boom! Og nu er jeg bakvarm! Åh, det skønner han ret. Nej, jeg skal reload! Jeg kan ikke hoppe! Det er de her crouch chase! Kønne, du sælger... Hold i kammeraten! Det gør jeg i hvert fald. Han er den bedste købmand, jeg kender. Hvad laver jeg? Se, den skyder i hovedet! Jeg prøver! Det er bare ikke kønt! Det gør du også. Du har en flash. Jeg rammer ingenting. Åh, nej, han er ikke død. Ellers dør du. Nå. Ja. Nej, jeg er nødvendig. Hvad? Jeg troede, du var lige ved siden af, men jeg pressede på den anden side, mens jeg stod ind. Jeg var der også, ved dig. Og lige over. Vi så alle. Ja. Okay. Men det er, jeg lavede den der, jeg trykker, og så skyder den ikke, så når jeg trykker igen. Og så, ja, jeg skulle bare have ventet lidt. Jeg panikkede. Det var ikke kønt. Åh, 99, men snipe, der må være, hvor jamen, det irriterende lavede. Det der, det er fest irriterende. Han er ikke forbi. Han er død. Det er så åndssvagt. Hvorfor han ikke guld engang kan one-shot? 99! Let's go! han døde lige stille. NEJ! Og du fik ham nice. Okay, jeg troede, vi fik ham misset. Ej, jeg har ikke noget for at kønne. Det ved jeg ikke. Skulle de igen, altså? Nordvest. Nordvest, tror jeg. Jeg kommer med noget. En, der kommer op. Oh my god, den der, den skal fuck af. Kommer han bare fra Vivian. Ej, så er det en eller anden AI, der dukker op. Oh my, altså, okay. Hvor en crazy gud, der bare læser.
Ingen er over mig. Man kan bare høre folk, der bliver laseret overalt. Den der, den, altså virkelig, virkelig, virkelig voldsom. Safe. Jeg har splashet sådan. Der var flæk. Det... Gjorde han ikke. Kom op, der er nogen, der lander her. Det er ham. Der er mere end en, der er mere end en, der er mere end en, der er mere end en. Ja. Hvorfor er det bare, at folk kommer launchende? Jeg kan ikke... Det her kan man ikke bygge, det er virkelig særligt. Der er flere endnu. What? Fuck, der er kaos, jo. Oh, man, det er over. Nej, han ramte ikke min opun. Han ramte min anden opun, men han... han er så skørt. Hvor kom ned senere? Der er simpelthen en, der pusher mig. Oh, big damage. Revive, man. Det første trækker han væk. Hvad er byg her? Hvor er en vindmølle? En vindmølle, altså. Nice. Nej, det er sådan, at jeg lige Mats. Vi lander ikke. Jo, lander. Jamen det er det, jeg tænker, vi lander hernede for nogle våben. Rizzer op i den boks der. Men jeg ligger nede på jorden. Nej, vi er en ko. Oh my god. Er I så der? Jeg ved ikke, hvad vi er skudt fra. Hvad fanden sker der? Jeg ved ikke, hvad vi er skudt fra. Hvad fanden sker der? Jeg ved ikke, hvordan andre gør det, men jeg har aldrig styr på, hvor folk er. Det er ikke, når der er så mange af, så kan jeg simpelthen ikke. Jamen altså, den der AR, den skal fandme fixes. Og jeg føler bare, uanset hvor meget jeg prøver at juke og løbe rundt, så får jeg hver gang. Den der AR, jeg blev spredt fra fire sider på et tidspunkt, men altså... Ej, den er frustrerende. Nå, shotgun. Ja, nå, sådan som vi. Så skal jeg måske lige håbe, at man har noget andet. Yep. Hey, jeg kommer ind til jer nu, tror jeg. Der er også en, der kommer ned bagfra. I er begge, jeg har ikke gjort kontra noget. Hvilken er en? 64. Hej. De er sure over, at de ikke vandt den fejl. Jeg ved ikke, hvordan man flyver. Nej, man kan gøre sådan der hver gang. Nej, man gør sådan der, jeg ved ikke hvorfor. Man kan ikke flyve. Kan man kigge opad eller sådan, så man kan flyve? Nej. Nice. Er det ikke noget, man ikke kan det? Jo, man kan vel godt. Man kunne da tilbage på tidspunkt. Ja, jeg ved ikke. Wait, nå, okay. Okay, nå, så bare kigge den vej der. Okay. Hvordan gør man? Man skal bare trykke W i stedet for S. Det giver mig ingen mening. Ah. Nå, du har en bird. Wait, what? Okay. Nej, det er det. Det er bare den måde at spille, man kan på. Yep. Ui. Yep. Hakti, jo. Stuck. Kan jeg tage dem der med? Ja. Nej, det er mere sådan noget. Hvad har du fået? En dealer-sniper! Når du købte den? Ja. Ja, det skader til. Hvor meget skader den egentlig? Jeg tror ligesom før, at skader den kan fjerdes, og så sådan hittes 10. Jeg kom hende derfor. Bare sæt den, så jeg fik en ind i boksen. Nej. Nej, smidt. Den er bare ting ind af vinduet. Der gæver ind af vinduet, boys. Cracking. Nå. Nice. Jeg tror ikke, de kan lide mig. Oh, fuck. Okay. Hvor er sammen den anden? Jeg vil læse den af. Nå, ved du, der er død. Nice. Holy shit, den læser stadig igen der. Nej. Er du julemanden? Så skal vi bare lige finde nogen på afstand, bare stå ved et til. Hey, yep. Så kan jeg godt ikke stå og være træls med den der... Vent! Hvad er det, jeg skal købe? Det er sniperen, ikke? Jo. Fuck, den er tunet! Nå ja, det er de der med rensdyr, kan vi have det her. Genial, den er genial! Kan du lege julemand med hans rensdyr? Wait, what? Okay, det er nej, jeg skal have sådan en julejingle. Der er også der sådan noget... Ligesom der er sådan en bill. Ja, der er lidt klokker på, men... Crack, du overhører det. Det er dig, har jeg været sådan her. Det er crack. Cracket den ene, ned under mig. Prøv at hit low. Healer lige. Knock. En til knock. Nej. Jeg kommer. Over. Crack. Du bader. Nice. Knocket den ene. Der er flere. Kom her.
Jeg tager mig ikke fra den side, ikke? Der er du, hvad det er. Det er min kone! Okay, så. Den laver du ikke på mig, den der. Hvor den henne? Den er... rød ned, tror jeg. Hvor var... Hvor er den dealergun? Der er en krone nede i zonen, hvis der er. På Spider-Man. Den er gerne. Ved du hvad, ja? Krone... er det dealersniver? Spider-Man havde dealergun, han stod nede i zonen. Den er der. Nå. Så er han kravlet ind. Ja, tak. Jeg har en big til der. Big dick team er back. Slide over. Nævs. 3 mod 3 simulation, det er altid med. Tror jeg. Ja, det tror jeg også. Så bliver det rigtig glad. Der kommer hun i en arm, det er en stress. Han er cracked, stress. Han kan ikke lide os. Han er... Ah, der er egentlig min... Okay, så der er noget, der er stærkere spray med end den anden der. Oh, hvad siger jeg? Og så lige vil være død til den, men... What? Han er stegt, han er død, han bliver ramt 2 gange, hit it! Uuuuh! Jeg er super excited, hva? Sådan der, tænker jeg. Åh, den har jeg. Okay, så spam med dealer sniper, det er trods alt stærkere end den anden der. Hvorfor er der kun én tank? Ja, det står skidt til, det gør det, altså. Wow.